Vi må ikke glemme børnene i den her søde juletid. Og jeg synes, de skal have lov til at lave deres eget lille univers. Det gælder lidt om at bruge, hvad man har. Jeg har fundet lidt fade, som jeg vender på hovedet. Så har jeg bagt et honningkagehus, fordi jeg synes, det er så hyggeligt at se på. Og så har jeg fundet en masse forskellige sådan sjove, fine, små ting, som jeg tænkte skal danne rammerne omkring det her univers sammen med nogle malede grene. Så har jeg simpelthen at vende de her fade om, så de kan danne en lille plateau. Jeg sætter kagefadet ovenpå herover. Så sætter jeg det her lille kagehus op. Og så synes jeg jo, at børn skal have et kalenderlys. Og så skal jeg bruge lidt malede grene. Det er jo selvfølgelig lidt et arbejde, men børn de elsker jo at sidde og lave sådan nogle ting her. Det er jo enormt hyggeligt, og så kan man høre lidt julemusik. Og ja, så på den måde, så gør det jo ikke noget, at det tager lidt tid. Så ligger jeg simpelthen grenene rundt om kalenderlyset, så de ligesom danner en rede. Og det jeg gør, det er, at jeg hele tiden ligger grenene samme vej. Det giver mest ro, så man ikke sådan har alle mulige strittende ender. Så. Og så vil jeg så gå i gang med ligesom at dekorere det lidt. Jeg bruger limpistol. Men så selvfølgelig pas på, at børnene ikke brænder fingrene, men ellers er det bare et godt materiale, fordi det er også til at få af igen, når man er færdig med dekorationen. Altså i virkeligheden, så skal et barn jo sådan have lidt lov til selv at sætte tingene, hvor man synes. Men altså jeg kigger jo bare lidt på, hvor jeg synes, at det vil være pænt at sætte. Og jeg har selvfølgelig styret det lidt i farverne for at give lidt ro. Men igen, så synes jeg jo også, at det skal være, hvad der betyder noget for børnene, og hvad de godt kan lide og sådan noget. Det er jo ikke, det skal jo faktisk ikke være en voksen dekoration. Så har jeg lavet en lille by heroppe, og så kan man jo også lave lidt sjov hernede. Der er og tromme, jeg synes passer til. Igen kan man jo også lime, hvis det er, men hvis man kan undgå det, så... Ja, så skal jeg se, hvem der skal stå og snakke lidt hernede. Ja, det står og snakke min tjensoldat. Kan der være en lille tjensoldat et sted? Den kan jeg godt se, står en her. Så kan jeg lige se, jeg fandt lige et par snemænd. Det kan godt komme op og bo i byen. På den måde er det jo simpelthen et legeunivers, og børn vil jo elske at sidde og lave alle de her ting. Ved den ikke sidde fast, den skal lige have en lille smule mælk. Men det er jo det, der er meningen med det her univers. Det er jo, at børnene de simpelthen skal kunne bygge, og de skal bruge deres fantasi, og de skal lave nogle ting selv. Og ja, det kan være noget gammelt julepynt og sådan noget, de kan få lov at sidde og lime og klistre med. Så er den faktisk færdig, og jeg synes, at den illustrerer det, som jeg gerne vil vise, at man simpelthen skal lade sine børn lave sit eget univers. Det bliver simpelthen så fint og sjovt.